Da magasinet ankom til Ducatis pressekonference anno 2013, var der lidt frygt i os. Vi var ret overbeviste om, at Ducati sandsynligvis ikke kom med noget særligt nyt. De havde jo præsteret en hel masse fine nyheder sidste år. Men det skulle vise sig, at vi blev skuffet. Dog snød Ducati os rigtig meget ved at vise en hel masse små opdateringer på allerede eksisterende motorcykler. Og når man gør det, så sidder man som journalist med en lidt flad fornemmelse. Det skulle dog vise sig, at de snød os alle sammen. Specielt da de kørte deres splinter nye motard frem på scenen. Hvor er den bare unik, og hvor er den fin. Det er lige nøjagtigt den slags, man kender Ducati fra. De er helt unikke maskiner, der tør at gå helt til grænsen ved at lave det helt ultimative og det ypperligste. Og det har de altså vist netop med deres motard. Men også deres streetudgave af motarden er helt fantastisk. Det er nyheder i stor stil og stor klasse. Vi glæder os allerede nu til næste år, når vi skal videre til Ducatis næste års pressekonference. Fordi i år beviste de for første gang nogensinde, at de rent faktisk formår at lave en pressekonference, uden at den skal tage 7 timer. De plejede at lulle os i søvn, det gjorde de ikke den her gang. Det var benhårdt, det var lige til stålet, og de viste en masse nyt. Bravo, Ducati. Ja, vi var til Ducati-pressemøde i går aftes, og Ducati-pressemøde, det forløber, som det plejer at gøre. Rigtig meget snak i rigtig lang tid. Vi havde forskruet forventningerne lidt op. Nu var Ducati der kommet med noget spændende. Så vi blev en lille smule lang i spytte, så det første, vi blev præsenteret for, det var en Ducati Diavel i Strata-version med ryglæn til passageren. Stoftasker på, et højt kåbeglas. Der har man altså virkelig taget det potente og det maskuline ud af Diavel. Og så tænkte vi lidt ved os selv, er det virkelig det bedste, vi kan byde på? Ja, det var jo så ikke det helt store nye, men her står nyheden. En rigtig kæmpe verdensinstallation fra Ducati. Nej. Det her, det er panigale. De påstår, det er en nyhed. Det, der er sket, det er, at man har puttet en masse kulfiber på den, så den er blevet. Og hold nu fast hjemme i stuen. 367 gram lettere. Det her, det er nærmest latterligt. Det vil være nemmere at have spist en rugbrød mindre, så vil vægten komme mere ned. Der er sådan en anden lille ting. Man har puttet rigtig skarpe titaniumplejestænger i motorcyklen også, for at man så lige kan presse den en smule mere. Men der er ikke sket alverden. Jeg har svært ved at forstå, hvorfor Ducati har kaldt os hele vejen herned til deres store verdensnyheder. For jeg kan ikke finde dem. Ja, det var faktisk ved at blive rigtig kedelig i går aftes. Vi var begyndt at sidde og glippe lidt med øjnene. Men så kom de altså med en nyhed. Stroboskoplyset begyndte at blinke. Ind på scenen kom hypermotarden. Det hedder mig godt nok en verdensnyhed, det her. Ny hypermotard. Er den fed? Ja, det er den. Det er den. Den er simpelthen så sej. Den er bare gudsmuk. Man må jo bare sige, at alt det, vi stod og sagde før om, at der ikke er kommet nogen verdensnyheder fra Ducati, det er altså gjort til skamme. Ikke nok med, at de er kommet med sidste år med Panigale og Diavel. To fantastiske motorcykler. Og så kommer de kunne hjælpe med en ordentlig brag af en nyhed her i år. Hvor vi faktisk havde opgivet en lille smule, så kommer der en nyhed. Ikke nok med, at de præsenterer en fin hypermotard, måske en lille smule overvægtig i forhold til nogle konkurrenter. Det kan vi komme nærmere ind på senere. Men så kommer de også kunne døde med en Strata-version, en hyperstrata. Ja. Altså, Ducati, hatten af for dem. Det er en af de små fabrikker i Europa. KTM og BMW laver mange flere motorcykler, end de gør. Men Ducati, de gør det med på. Den er godt selvfølgelig for sejt, den her. Ja, det er den. Så den savler vi lidt over, så giver I til ud og kigge på motorcykler imens.